kører Henning med 57. Og så sætter Mundsmummer 100%. Den er jo bakker, den der. Steffen Nielsen sidder bag rattet, og det var jo altså ham, der formåede at forbedre sin tid sidst han var på banen til 9:31. Problemet er bare, at hvis han skal op og vinde, så skal han slå René Jespersen, som sidste gang forbedrede sin tid til 8:19. Og der er altså et stykke vej op, det bliver vi nødt til at sige. Ja, det tror jeg ikke på. Det må jeg give dig ret i. Jeg tror altså, det kan. Nej, altså det er så meget, fordi når de kører deroppe, så er det altså virkelig. Fordi at det rumler godt op. Den rumler godt op. Og han fik varmet dækkene godt op. Og det kan jo den der 10 eller et par 100 del der. Det er det.